Hvordan går det? Det går så godt. Ja, det er dejligt at se dig. I lige måde, det er fremragende, at du gider mødes, når du kommer til London. Ja, det er, jeg blev så glad, at jeg så dig. Perfekt. Men hvordan går det i London? Jamen, det går rigtig godt faktisk. Jeg får oplevet en del. Til hjemmekampe har vi 3.000 tilskuere på stadion, fyldt stadion. Det er anderledes, selvom det er non-league. Der er en helt anden stemning på og atmosfære på stadion de sidste 10 minutter hver hjemmekamp. Det er helt åndssvagt, og vi scorer minimum en gang i de sidste 10 minutter hver kamp på hjemmebane. Ja. Så det er skide skægt, og så har jeg et lille sidejob også over. Det er også rigtig fedt. Møder en masse mennesker og snakker med en masse. Få et stort netværk. Der er en masse ting, der kan lade sig gøre, og vi har det skide godt faktisk. Så det er dejligt. Ja, rigtig dejligt at høre. Det fortjener du fandme simpelt. Det er dejligt at høre. Hvad med det nu? Bare her, hvis så folk har taget billeder med dig, og de lægger masser ind i højde. Er der nogen, der har sagt noget til dig herovre om de små 2 meter og 10 der? Jamen det er lidt sjovt på grund af, da jeg lavede aftalen med Dolich, der fandt vi ud af, at jeg var verdens højeste fodboldspiller. Med 2-10, hvor den nummer 2 og 2-8, og så der er bare rigtig mange, der vil tage billeder, og man kan også høre, når jeg har spillet, så nogle scorer, vi har scoret på den højeste målmand i verden, og bla, alt muligt. Ja. Men det er meget sjovt. Det lægger sig opmærksomhed, og hvis det er, så kan jeg måske brande lidt på det, og jo mere jeg bliver brandet om mig, jo nemmere vil det være at kunne lave et lille skifte. Det er meget sjovt. Ja, du snakker det med kontakter. Du snakker om det tidligere, at det var vigtigt at have kontakter, og du er ved at få bygget nogle gode kontakter op nu. Man kan sige, den her mulighed den opstod ved, at West Ham's U23-målmand, han ringede til mig 1. januar, og så kom jeg herover en uge i midt januar, hvor de skaffede lejlighed til mig, og så spillede jeg en kamp og trænede, og så var jeg så med ude til en kamp og så det, og så fandt jeg så ud af, hvordan man ledes. Det var så igennem mit eget netværk. Men fodbold, det er kontakter. Hvis du ikke har nogen kontakter, så er det svært at komme op, selvom du er god. Og hvis du så er skide god, hvis du så ikke er mindre god eller ikke er så skarp, men har nogle gode kontakter, så kan alt lade sig gøre. Så jeg nyder det, jeg ser hvad der sker, alt kan ske hurtigt, og så er jeg glad for at være i udlandet. Altså at opleve noget, der er mange, der bare er hjemme i hele livet, selvom de spiller i Superliga 1. division eller noget. Nu har jeg spillet en masse anden division, og nu spiller jeg så også i England og oplever noget andet. Det er fedt. Det er fedt, og det er virkelig, virkelig fedt. Det er fedt. Hvad med næste år? Hvad er planen der? Jamen, jeg har fået mig en skrevet 2-årig kontrakt med nogle agenter, som så min første kamp mod Brentford B, hvor jeg spiller rigtig godt. Hvor både Brentford, deres ledere der, de spurgte sådan lidt ind, fordi de synes også, jeg har gjort det godt. Og så fik jeg en besked et par dagen efter, at jeg spillede den kamp. Og så har jeg haft nogle møder med dem, og så nu så er det simpelthen agent nu, ja. som står for at snakke med en masse manager og en masse klubber, og så finde ud af, hvad der kan være mulighed for næste sæson, ikke? Så du bliver herovre lige meget hvad efter sommerferien? Jeg ved det ikke. Okay. Altså nu, sæsonen er færdig nu, og om 14 dage tid, så tager jeg hjem til Danmark, og så har en lille ferie, og så skal jeg bare nyde at være hjemme i Danmark. Så regner jeg med at komme tilbage her. Håber på i slut juni, ja. Og så må jeg se, hvad jeg snakker med mig igen løbende, og så hvis han har noget, så jeg siger til ham, at jeg vil gerne tilbage til England, ja. Helst gerne omkring London, på grund af, at jeg har nogle forskellige ting kørende her, noget personligt, ja. Og jeg har måske noget forretning også, jeg kunne lave, ja. men hvis han kommer og siger, at jeg har noget i Norge, Sverige eller USA eller et eller andet, alle muligheder, det skal vendes, og man kan sige, jeg har et liv, og jeg får en masse
oplevelser og personlig udvikling af at komme rundt og se verden og få et kæmpe netværk, om det er omkring fodbold, altså alt kan ske, så det er bare meget nyt. Just a quick word on Simon. He's gained a lot of media attention for being as tall as he is and the world's tallest footballer, supposedly. But nice to have him in the squad and a bit of competition for place with Preston and acts as a backup. Yeah, definitely. He's come over from Denmark to play football, so he's very serious about what he's doing and why he's here. He wants to launch his career. He's played in England once before, but he's here with a purpose to try and do well for himself. We believe that he's of the level to help us. And all the media stuff for us isn't really that important. Nor for Simon, he's here to be a footballer first, and whatever happens afterwards in terms of that stuff is great. But I thought he showed today that he's more than capable, and I think he can help us this season and next season. Jeg er lidt nysgerrig. Hvad har været den bedste oplevelse overhovedet, du har haft over? Jamen, jeg har været lidt uheldig. Okay. Men jeg har haft nogle skader, imens jeg har spillet og efterfølgende. Så jeg har ikke spillet så mange kampe, men de få kampe, jeg har spillet, det har været min første kamp, hvor vi spiller i en pokal mod Brentford B. Helt outstanding. Jeg spiller rigtig godt. Der er ikke så mange fans, men at der er den her gnist her, det er mod et fuldtids setup på det her tidspunkt her. Ja. Og en stor klub, så er der mange ud at kigge. Mega fedt. Mega fedt, at jeg gør så godt i første kamp, og der er så meget spænding omkring min personlighed og som spiller. Og så kampen efter, hvor er den ene hjemmekamp, hvor vi er 3.000 på stadion, der er helt proppet, og så kommer der en dommer hen og tager billede med mig før kampen. Lidt surrealism, altså ja. Han er så 51 høj-agtig, ikke? Ja. Altså det med lige så er det engelsk fodbold, og jeg vil gerne spille bolden i langsjorden, det er blevet god til kvæg den træning, jeg har fået i West Ham og øvelse. Ja. Og det vil egentlig bare hellere på det niveau, der vil det bare hellere låse lortet op, ikke? Så det er lidt anderledes, men det er sindssyg oplevelse. Og så det med, kampen efter, så skal vi til Turkey, som er klart etter i rækken. Ja. Det er normalt fodboldligehold. Kører vi derned og overnatter på hotel dagen forinden, som det skal være på det niveau, og så går vi ud på stadion, helt proppet med folk, og så så blev vi kørt over, så vi bærede 4-0 i pausen. Min anfører som midterforsvar er en skade, men prøvede at spille. Men stadig en fed oplevelse. Altså, der er mange fede ting, men det i... Det er op- og nedture på grund af... Jamen, så går det skide godt, og så lige pludselig så... Og det er skide professionelt, og så på den anden side, så er det rigtig uprofessionelt, nogle af tingene. Men vi overlevede. Det er det vigtigste. Det er rigtig fedt. Ja. Jeg har spillet med nogle spillere, som har potentiale til at være rigtig, rigtig gode, hvis de får en rigtig træning. Ja. Og har spillet op i League 1 og League 2. Og så ved jeg, at klubben bliver fuldt til næste år, så det er også fedt-agtigt. Men ja. Nu må jeg se, om jeg skal blive her, men jeg skal det andet sted hen, men det er bare det er dejligt at være i London. Ja. Det er det. Hvis jeg lige måtte trække dine tanker tilbage til Danmark og boldklubben frem, hvordan følger du med i, hvordan det går med frem? Det gør jeg. Det er lidt sjovt, fordi frem der er min hjerteklub og min barndomsklub. Og folk har snakket lidt om, hvordan man ledes, det gik dengang med mig. Men jeg følger med, og det synes som om, at frem har fået et meget stabilt defensiv. Og hvad jeg har kunne se og forstå lidt på det hele, så har Brøller, han har gjort det rigtig, rigtig godt. Det er jeg rigtig glad for. Jeg er lidt ked af, at jeg ikke kan se så mange af mine gamle holdkammerater i klubben mere, men at der styr på defensiven, er jeg rigtig glad for. At de så ikke er kommet i opbrugningsspil, er jeg ked af, men det var tæt. Men hvis du først har styr på den på defensiven, så giver det bare meget mere grobund for alt det andet, der skal komme. Ja. Og så må vi håbe, at frem skal nok overleve i nedrykningsspillet, men så må vi se, hvad der så sker til næste sæson. Ja. Jeg er sikker på, at Holmgaard han har noget godt i støbeskeen. Så må vi se. Når jeg kommer hjem her på dage, så er der næste kamp på hjemmebane. Så helt sammen alle sammen for dig. Det gør det, og så jeg kommer snart hjem, så håber jeg at komme til en kamp eller to. Fedt. Kanon. Ha' det godt, Simon. Lige over, lad os se. Vi ses.